Det her med længdekontrol og potning, det kan godt være en udfordring. I den her uge har vi haft potting på gå til golfholdene, og jeg har set en del spillere, som har døjet lidt med at være lidt aktive og spille i højre hånd. En del potter sådan, at uanset om pottet er 1 meter eller det er 20 meter, så har pottebevægelsen faktisk samme længde. Og så accelererer man bare det mere i de lange pot. Det gør det lidt svært at styre længderne. Så et tip kan være, at man prøver at pacificere højre siden lidt. Så prøv at træne med at bytte om på hænderne for eksempel, eller lave det her klovgreb, hvor man holder højre hånd sådan her, og ind på skaftet sådan der. Det gør, at man ikke rigtig kan bruge kræfter i højre side så meget, og så vil man opleve, at lige pludselig, så skal pottebevægelsen være meget, meget større, for at bolden skal komme den samme afstand. Det gør, at den her pottebevægelse bliver mere rolig og mere lang, og det bliver nemmere at styre længderne. Jeg siger ikke, at man skal holde sådan her, men det er i hvert fald en god måde at få fornemmelsen for i træningen. God træning!